Så er vi i Sverige. Hej, vi er ude at køre. Hvad skal vi? Vi skal ud og fodre grise og elge og alle mulige dyr. Ja. Planteæder. Alle mulige planteæder. Mm-hmm. Så hold egentlig hver bag. I må godt holde den begge to, for jeg filmer her. Nå, hvad siger I så? Har vi skudt en tjur? Ja. En tjurhøne? Mm. Skal hele familien hjem? Nu skal vi plukke den, så skal vi hjem, og så skal hele banden, der den pukkelrygge, dele en tjur. Vi har aldrig smagt det før, så nu skal vi prøve. Det er spændende. Mm. Tillykke med den, dreng. Ja. Det er næsten konevand, du bruger. Ja, så er det, fordi det er frisk fugl. Ja, ja. Hold op, mand. Hold da. Det er drenge, vi skal ikke, fordi det gør noget her. Nej, det er faktisk nemmere. Nu har I prøvet det. Er varm. Nu har I prøvet det. I må sådan set rigtig gerne være med, men det er så lettere, når, ja. Når den er varm, så skal Anna, vi helst overstå. Jeg får den i hånd. Jamen, så skal bare have ned i spanden der. Bare smide ned i spanden. Hjem der. Nu skal du lige i halsen. Må se. Du får være god til at skyde sig. Må se, hvor du skal. Det er sådan skudt i hovedet. Ej, hvor ser den bare mærkeligt. Det er fordi, nu fryser den altså. Ja. Nu er det godt nok koldt at være. Tjuver du? Nu er den ikke engang her noget i. Og ved du hvad man kan? Man kan spise hovedet også, drenge. Ja. Med hjerne og det hele. Det kan jeg. Ej, hvor fanden fryser den. Det kan vi nemlig godt. Wow, den er varm. Og så snitter du ned af. Sådan, få se det. Må jeg godt tage en folde ud? Okay. Hvad er det? Jeg har noget her, som der mangler. Op i halsen, og så går det her ned til korset. Ja. Det er selve halsen, du vinder. Det er korset, også har en fuld hals. Ja. Hør lige efter en gang. Hvis du så åbner her, så kan du se, hvad den har spist. Ja, men det er jo har alle hønsefugle og alt det der. De ja, de har den her. Men er ikke alle hønsefugle, der spiser græn? Nej, de spiser... Prøv at se der. Prøv at snit den om en gang. Sådan der. Man kan dufte lige med det samme. Prøv lige at lukke en gang. Det er græn. Det skal lige sætte. Det er fyrtræ. Prøv lige at holde næsen hen til gabelen. Hjertet, du er ikke smurt tvivl om, det er fyrtræ, ja, den spiser. Man kan dufte. Ja, det kan jeg mene. Ja. Nej, for søren, det er så absolut fedt, mand. Prøv at se en gang, kæmper eller mænden. Det er helt sikkert. De og det er derfor, den har den der grænssmag. Ja, oh, jeg har det er det, jeg ja, det går ikke noget. Men det er jo dejligt, jo. Ja, det smager lidt af gin. Jeg har også lungemad. Ja, prøv at se en gang. Du må ikke snitte mig, vel? Pas lige på med den kniv. Ved du hvad, det kan vi lige skulle levere sammen, det her. Fordi så er det absolut samlet. Så prøver jeg at skære her imellem mine sommerfinger. Sådan. Godt gået, Manor. Der er jo noget i krosen, der også er udmærket spise, ja, jo. Nej, ikke i krosen. Der er selv ikke noget, der er i krosen. Nej, kan man spise. Selve musklen. Ja. Hold om at snive den i gang. Der er sten med i også. Det er så, den kan knuse alt dens mad. Ja. Faktisk. Ja. Hold op. Det skal vi ikke spise. Nej, skal man ikke spise. Nej, ikke det der grønne der. Det smager ikke men resten godt. Kan man faktisk godt spise. Man skal lige have det her skin af. Ja. Det er lige, jeg har mordrent. Også mig. Prøv at se mit ene. Nu kan den der godt komme med ind også. Og få en skylder derinde. Ja, ja. Oh. Det var godt gået, drenge. Ja. Har I slagtet den? Ja. Hvad er det for en dyr, I har slagtet? En tjur.